Det tror jeg, det er grundlæggende. Jeg vil gerne inspirere til, at man selv skaber noget. Alle os, der skaber, ved jo, at det er. Så det vil man jo gerne dele. Da jeg lavede Lille Træ, der ville jeg gerne inspirere til, at man selv gik ud og fik jord under neglene og plukkede blade og kom ud i skoven og mærkede naturen. Efter at bogen er kommet ud, så har jeg fået mulighed for at tage ud i børnehaver og lave naturillustrationer med børnene. Så læser vi bogen højt, for eksempel ude på legepladsen eller ude i en nærliggende skov. Og så samler vi blade og blomster og jord, og så kommer jeg med sådan et oplæg. Hey, I kan gøre sådan her. Og så går de ellers selv amok og tegner og klipper klistre og lægger jord op. Jeg ser sådan meget ting for mig som noget fysisk ude i verden, og sådan ser jeg det også med afgangsprojektet, som jeg ser som en bog, der skal ud i verden og være noget for nogen. Så har jeg sådan tænkt, hvordan kan jeg gøre denne her historie sådan fysisk? I historien er der katte, som river ting i stykker. Og så var alle de her papirstykker ud over det hele, og så sammensatte hun det på ny, men det blev en helt anden fortælling, der så kom ud af de samme ord. Så det har jeg taget med som et element. Også fordi, at jeg har lyst til bagefter så at tage ud og gøre det med børnene. At vi river forskellige ting i stykker og sætter det sammen på ny.